Tinglev Modelbilklub havde i weekenden den 24. og 25. juni indvielse af deres nye offroad-bane på hjørnet af Mads Clausensvej og Gammel Åbenrårvej i Tinglev. Det blev fejret med et løb under Dansk RC Mobil Unions sommerturnering i offroad. Der deltog over 45 kørere fra hele Danmark. Herunder nogle danske racere, som hører til blandt Europas elite. De har allerede internationalt gjort væsen af sig med blandt andet sejre og andre store resultater i udlandet. Klubbens medlemmer har igennem forskellige måneder arbejdet med anlæggelsen af banen samt opførelsen af et køretårn. Lige nu diskuterer vi teltstænger her. Det er lige koldt den her ugen, så det er jo med at finde det rigtige. Løbet i weekenden var fjerde afdeling under Dansk RC Mobil Union. Det er med det. Ja. Og lidt der, jeg tænker. Ja, men det er det godt, men det var. Alle kører skal igennem tre slutfinaler. Og sidst på eftermiddagen kan vinderne i de forskellige klasser kores. Der uddeles pokaler til nummer 1, 2 og 3 i A-finalerne og til alle vinderne af de forskellige B- og C-finaler. Fortsat Niklas i front. Jonas på anden, Christian på tredje. Niklas har det meste af en halv omgang forspring. C-finale 2 ved det, skal køre næste gang. Og der vil jeg gerne bruge et par ekstra frivillige påsætter. For de er kun tre, der kører rundt her. Vi skal bruge lidt mere. Så jeg skal bruge nogle frivillige påsætter til næste heat. Hele weekenden er der fri entré til banen, ligesom der også er fri adgang til pit-området inde i klubhuset. De enkelte kører fortæller meget gerne om deres udstyr. Lige så meget som kørerne glædes ved at arbejde med sin bil. Ja, lige så meget glæde har de også af at fortælle om deres udstyr. Det ser ud til, at Kim Boslund er trukket sig ud. Placering efter 2 minutter. 1, 3, 4, 5, 6, 2. Vi nærmer os 4 minutter. Stillingen er uændret. Ulrik i front. Per på anden pladsen. Placering er 4 minutter. 1, 3, 4, 5, 6, 2. Så er Ulrik lige på taget. Han tænker, han har så meget forspring. Han er nok at give jer. 2. Eller Fila har brug for en top. Der ligger en lige her. Det er en ren motionsdag, det her. Men det er fortsat Freddy i front. Det er fortsat Ulrik i front. Det er Per Eriksen på anden pladsen og Kim Christensen på tredje pladsen. Man er mere end velkommen til at besøge klubben på en af deres træningsdage. Enten tirsdag aften eller en lørdag eftermiddag. Klubben holder til på Mads Clausensvej
120 i Tinglev. Er der ikke noget bord, så er det en havn eller noget? Det er ikke noget. Det er bordet. Det har der ikke.